Godmorgen, det er onsdag den 19. juni, og mig og Isak, vi skal over til Isaks forældre, hvor at vi lige skal gennemgå Dokokons ting. Godmorgen. Så det ser jeg frem til. Jeg er sikker på, at det bliver smadret hyggeligt. Mig og Isak, vi skal over til Isaks forældre nu. Det her det er det rod, der skal gennemgås. Isak han er lige ovenpå, fordi at han havde valgt et virkelig hæsligt outfit til oprydningen. Og det kunne jeg simpelthen ikke byde jer. Beklager. Meget bedre. Se det shine. Er det der, hvor der står Dokokon? Det er der, hvor der står Dokokon. Det her, det var Dokokons største for real as fuck fine shake her. Fuck og råder. Ja, men de skal smide den ud. Nej, vi beholder den her, for det er sjovt. Du er siger, jeg er hårdere. hårdere, ikke også? Ja. Nej, det er mine ting. Ja! Yes! Isak smider noget ud! Og selvom det ikke nødvendigvis ligner det, så er der blevet ryddet op! Så er vi hjemme, guys, og jeg kan lige så godt sige, at det var en smadret succesfuld dag. Jeg vil sige, at vi fik ryddet op i det, vi skulle, og vi fik pakket det, vi skulle, som Buens Bogcafé godt kunne tænke sig at adoptere, hvilket er så dejligt. Godmorgen, det er søndag den 23. juni, og i dag der skal vi op og lukke Dokokon på Buens Bogcafé. Det bliver smadret hyggeligt. Vi skal også ud og spise bagefter. Der er Dokoteamet for ligesom at skabe en form for konklusion for Dokokon. Vi skal først lige omkring Isaks forældre, hvor vi lige skal have pakket bilen og have de resterende passagerer med. Vi glæder os utrolig meget til at se alle de forskellige deltagere og støttere, vi har haft igennem tiden op på Buens Bogcafé. Vi ses deroppe! Så er vi ankommet. Tak, du har brug for gave. Det er meget, meget sødt. Ja, meget spændende at se, hvad det er. Og velkommen! Tak. Jamen, vi har jo lige, som I nok er bekendt, så er det her jo Dokokons aller sidste event. Er det? Ja, så det er jo selvfølgelig ked af at meddele til jer, der ikke lige var klar over det. Men når det så er sagt, så har vi en lille tak for denne gang tale, som vi gerne vil holde for jer. Så! Og jeg vil først og fremmest gerne sige, at I har nok lagt mærke til, at jeg holder nogle bamser her. Og jeg vil sige tusind tak til Anna for at have sponsoreret de her vidunderlige og fantastiske bamser til Dokokon. Tusind tak. Og så vil jeg selvfølgelig næsten, men overhovedet ikke mindst, sige tusind tak til Buens Bogcafé for at lade os holde vores lille gravøl her i de allerfineste og hyggeligste lokaler. Og så har vi selvfølgelig et virkelig dybfølt tusind tak til alle de frivillige
og de ligemænd, som er i miljøet, som har hjulpet os både med det administrative, men også med selve udførslen af DokuCon alle de år, vi har haft det, og til alle de events, vi har holdt. Tusind tak for det. Så vil jeg selvfølgelig også sige tak til jer som deltagere, for at have været der næsten til alle vores events og forskellige events og i alle vores former. Det sætter vi virkelig stor pris på. Vi har virkelig kunnet mærke den opbakning, I har vist os. Så tak for det. Og så ved jeg jo godt, at nogle af jer tænker, hvorfor skal de lukke nu? Hvad skal jeg gøre uden DokuCon? Jamen jeg kan jo sige, først og fremmest, så har vi en masse fantastiske nye tiltag i miljøet, såsom Gakuen, og vi har PhoenixCon, og så har vi Wabi-Sabi-Con selvfølgelig. Og DokuCon lukker jo fordi, at vi hver især og flere af os er begyndt på fuldtidsuddannelser. Så det kræver jo lidt ekstra tid, og vi har desværre ikke den tid, som vi ønsker at have til at lave kvalitetsevents længere. Super godt, jamen lad os se her. DokuCon har jo lavet nogle seje ting gennem tiden, og vi vil godt prale lidt. Så vi har haft vores opstart i det spæde år af 2019. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Det er jo så lang tid siden efterhånden. Jeg kan snart... jeg føler mig jo gammel. Vores første con, det var faktisk i 2020, hvilket var det famøse corona-år, men vi skippede det lige ved at holde det i februar. Det var dejligt. Årets con. Og så vi konkluderede jo på den dejlige 2-dages con, at vi faktisk havde mod alle forventninger lidt flere for det her. Så vi fortsatte. Og vores næste hvad kan man sige, event, det var i 2020 i sommer, hvor vi havde en lille udendørs picnic med KryoCon. Det næste event, det var, hvor DokuCon faktisk flyttede måned og hoppede sig vej hen til mig i 2022. Og der skulle man egentlig tænke, at vi undslap den storm, der ellers havde forfulgt os alle de andre cons over events. Men fordi i maj kom der selvfølgelig også storm. Og i 2022, der joinede Henrik og Victor også teamet, hvilket vi sætter stor pris på. Og så havde vi jo selvfølgelig også vores Summer Pride and Pronouns Picnic. Det var en fornøjelse. Og så i 2023 i maj holdt vi selvfølgelig den sidste DokuCon, som vi altid vil mindes som den allerbedste. No offense til de andre. Så ja, det var vist det, og jeg vil bare lige gerne sige tusind tak, fordi I er kommet. Og jeg hader jo at sige det, guys, men der er lige 10 sekunder stillhed for DokuCon. Fordi vi er jo til begravelse, og vi skal mindes det. Jo, ja, så! Jeg præsenterer Dokastma. Dokubo. Det er Dokubo. Det er Atlanta. Dette er Dokumentos, Dakotas nye roommate. Dette er Dakota Jr.,
sammen med Shelly. Nå, kan vi måske lige churros? Nej.